Kan du se, hvor de står henne lige nu? Den ene er lige bag dig i hvert fald, og den anden har jeg over ved fjernsynet. Jeg har lyst til at spørge, om jeg dør ung, eller hvordan jeg dør, eller andet. I har mistet jeres søn. Ja. Og jeg får en, hvad det hedder, følelse af, at han ligesom kommer her for at vise, at han har det godt. Jeg er en lille bitte smule nervøs for i dag, fordi det, jeg skal lave i dag, det altså splitter vandene fuldstændig. Der er nogen, der tror på det, og så er der nogen, der tror, at man er fuldstændig sindssyg, hvis man tror på sådan noget her. I dag der skal jeg lave klaverjance, og jeg ved ikke selv, hvad jeg skal tro på, men jeg lover jer, altså sværger på alt, at det, I ser i dag, det er det, jeg oplever. Det er ikke manipuleret, det er ikke noget som helst, og jeg lover ikke at finde på, fordi hvis bare jeg fandt på dem, så ville det ikke være noget fedt ved den her video. Så i dag der prøver jeg at være åben over for klaverjance, og så må vi se, hvad der kommer til at ske, og så må I tænke, hvad I vil. Hej alle sammen, velkommen til den her video. Mit navn er Rasmus, det her er min YouTube-kanal. Jeg håber, du har lyst til at abonnere på mig. Det her, det er en serie, der hedder Hvad kan jeg blive, hvor jeg tager rundt og prøver forskellige jobs. Og i dag sidder jeg sammen med dig, Annette. Det gør du nemlig. Og du er klaverjant. Det er jeg. Det vil sige, at du kan snakke med spøgelser, med ånder. Ja. Ja. Og der er nok nogen, der sidder og tænker, det kan ikke lade sig gøre. Det kan jeg godt forstå, de tænker. Ja. Fordi det kan være svært at forholde sig til det, man ikke selv kan se. Ja. Og det jeg gør, det er, jeg hører, jeg føler, jeg mærker og fornemmer, og jeg kan også dufte. Og dufte også? Ja. Okay. Og vi lavede jo faktisk en video sammen for lidt over et års tid siden, ja, hvor vi gik rundt på Nationalmuseet. Og den har fået sindssygt mange visninger, den blev taget rigtig godt imod. Men der er også rigtig mange af jer derude, der overhovedet ikke tror på noget af det, der sker. Og nu kan det godt være, at vi modtog nogle kommentarer og sådan noget, men de var jo ikke voldsomme. Fordi jeg ved, at du har været udsat for ret meget hate og sådan noget, ikke? Ak, jeg har været udsat for det, der var meget værre. Ja. Jeg har været udsat for at skulle slås ihjel. Okay. På tekst. Det var sådan, der var en... Det er et eksempel bare. En nordmand, der skrev til mig, når jeg kom til Norge, så skulle han nok finde mig, og så skulle jeg brændes. Fordi det var sådan, hekse som mig skulle gøres. Jeg skulle lige til at sige, som en heks. Ja. Så det vil sige, vi er klar, hvis der er nogen derude, der ikke tror på det. Ja. Og det er også okay. Så slå væk fra videoen. Jeg, der tror på det, velkommen til. I dag er det simpelthen blevet tid til, at jeg skal være klaverjant. Yes. Og lige inden vi går sådan ordentligt i gang, kan alle blive klaverjant? Alle kan godt opleve det her med at få en afdøde kontakt. Alle kan godt det her med at have en fornemmelse og følelse for ting. Ja. Det er ikke for alle at arbejde som klaverjant. Fordi der er også noget med at have det psykiske i orden. Ja. Have en balance. Fordi det ikke altid lige sjovt. Nej, man skal ture og gøre det. Ja. Og også fordi man bliver udsat for nogle ting, som gør, at man skal bevare roen. Ja. I forbindelse med åndelig kontakt, for okay, eksempel. Jamen, jeg glæder mig, og jeg synes bare, vi skal komme i gang. Så Rasmus, det her, jeg har mit arbejdsrum. Ja. Og der er lidt af hvert. Det må jeg nok sige. Det er, må jeg tillade mig at sige, det er specielt? Ja, det er det. For mig er det vigtigt, at det er hyggeligt. Ja. Jeg har også børn, som kommer til healing, for eksempel. Mm. Så det må godt være sådan lidt eventyragtigt. Det vi skal nu, Rasmus, det er, at jeg skal kigge på dig. Ja. Jeg vil lave en klaverjance på dig. Mm. Og det gør jeg med, at jeg lige sådan kort fornemmer dig. Mm. Stiller det, jeg kalder, stiller lidt ind på dig. Ja. Ser, hvad der sker i dit liv også. Ja. Kigger på det, ser man, der kommer igennem afdøde, der vil hilse på dig. Jeg kender jo ikke dine afdøde, så jeg tager dem, der kommer. Okay. Det er sådan hos mig, der må man gerne stille spørgsmål også. Ja. Hvis man tænker, ah, der er bare lige tante Olga, hende kunne jeg godt tænke mig at få kontakt med. Så spørger man bare, okay, så ser jeg, om jeg får lov. Jeg vil hellere, for at være overbevisende over for seerne, ikke sige noget. Og nej, jeg kan selvfølgelig sagtens sige til kameraet nu, at vi overhovedet ikke snakker om noget. Nej. Men det har vi ikke. Nej. Du aner ikke, hvad der sker i mit liv lige nu, faktisk. Slet ikke. Godt. Jeg vil starte med dig, fordi jeg vil sige, det første, som jeg kan jo godt mærke, den der følsomhed, du har også. Ja. Jeg kan godt mærke, at du er en sårbar ung mand, vil jeg sige. Du bekymrer dig meget omkring dig selv og fremtiden, og du kan godt blive irriteret, når tingene ikke fungerer helt, som du gerne vil have det. Ja. Fordi du er sådan lidt perfektionist. Men jeg vil sige til dig, at du skal prøve på at få noget ro på og slå det ned. Der vil være perioder i dit liv, som ikke kører på toppen. Der vil være perioder, hvor den kører lidt længere ned, men din ihærdighed og den der perfektionisme, som du har, vil gøre, at du ryger op igen. Altså, det er jo lige præcis de der ting, du lige beskrev der. Det er jo det, jeg kæmper allermest med psykisk. Ja, jeg ved det.
Og jeg vil også sige, at det, som jeg også mærker ind omkring her, det er noget af det der med man kan sige, selvværdet osv. Det er ikke fordi, at du ikke tror, du ikke kan, for det ved du godt, du kan. Det, der bare irriterer dig, det er, når tingene ikke bliver, som du havde forventet. Ja. Jeg har lyst til, jeg må ikke spørge om det her, jeg vil næsten heller ikke svare på det. Jeg har lyst til at spørge, om jeg dør ung, eller hvordan jeg dør, eller andet, men det... Nå, men det kan jeg ikke svare på. Det kan du ikke svare på. Kan du se, om ender jeg med at skulle tage en uddannelse? Nej, altså jeg ser det her med, at du tillærer dig nogle ting. Ja. Jeg kan se, du ved ligesom, at man skal tage et kursus og så videre, med, lige for at få indblik i noget. Ja. Det ser jeg, men jeg ser ikke, at du skal på skolebænken decideret og tage en uddannelse. Det ser jeg ikke. Jeg ser, at du har gang i nogle andre ting nu her. Og det ser jeg, det ligesom, det vokser. Ja. Og det er det, jeg ser, at der også vil være en rigtig god indtjening på. Klip til om 5 år, når jeg sidder på VUC. Ja. Må vi se. Okay, jeg håber og tror på det, du siger. Det skal du bare gøre. Ja. Nu har jeg simpelthen mediteret, og jeg er nogenlunde kommet i zen, hvis man kan sige det sådan. Og det her, det er Christina. Hej. Hej. Vi har først lige mødtes nu, og du er jo altså en af Anettes klienter. Og nu skal jeg prøve at lave afdød kontakt på dig. Sæt dig ned. Ja. Slap af. Træk noget dybt. Ja. Så lige mærke roen indover. Og du kan huske, vi lavede den her visualisation med guiden, blende, og det gør du sådan lige ganske kort. Du fornemmer. Guiden kommer tættere på dig, og det du så gør, det er, at du kigger sådan på Christina. Hvad føler du, fornemmer du som det allerførste omkring hende? Hvilken person er hun? Nu kan jeg jo brænde nallerne. Det gør du. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg føler helt klart, at Christina, hun er en meget åben person. Hun er... Ej, det er svært, det her. Ja, det er det. Det lover jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jo. Så du går tilbage til det, du har hele tiden, fordi du har så meget ret i det, du har fået ind hidtil. Føl lidt, at du har en blodåre, som lige skal hen og ramme hendes blodåre, så du connecter. Jeg tror, at du har været en del igennem, som har gjort dig stærk. Hvad skal man sige? Du har ben i næsen, hvis man kan sige det på den måde. Og er du skilt? Kan du se? Prøv at se, hvor god han er. Se, hvor god han er. Det kom lige pludselig. Ja, det kan du se. Du connecter. Ej, hvor er det. Det er også grænseoverskridende for mig på en eller anden måde, at jeg sådan skal sidde og antaste noget omkring dig. Nå, jeg håber, det er okay. Det er helt fint. Nå, det er godt. Okay. Prøv lige at gå ind i den der boble igen. Jeg skal godt det. Mig. Og bare træk vejret dybt og give dig lidt ro. Allerførst så kommer der en kvinde igennem. Jeg forestiller mig en kvinde, der har... krøllet gråt hår, en ældre kvinde på 70 år eller sådan noget. Og det er sådan, håret er sådan bobbet op, som krøller. Og jeg forestiller mig, at det er sådan en mormor til dig. Giver det mening med udseendet og mormor? Det gør jeg. Ja, okay. Du havde et rigtig godt forhold til hende. Nej, det havde du ikke. Altså op i mit hoved, der forestiller jeg mig, var det en masse tanker. Alle kan jo finde på at beskrive en ældre kvinde eller en ældre mand eller et eller andet, men det er bare noget, der popper op i hovedet på mig. Meget mærkeligt. Du er i energien, det er det, det handler om. Jamen, selvom jeg sidder og gør det, så kan jeg ikke lade være med at tænke på, at det er bare noget, jeg forestiller mig. Sådan basale ting, som der er mange, der har med deres bedste forældre. Og alligevel ikke. Nej, og alligevel ikke, for der er jo mange, der ikke har det sådan. Præcis. Og det der i det, det er fordi, du begynder at analysere, kan det være rigtigt det her? Jamen, det er nemlig det. Jeg sidder og tænker, det kan ikke passe, jeg kan det. Jeg er blevet bekræftet i, at jeg har lært noget i dag i hvert fald. Eller også er jeg bare blevet hjernevasket. Vi siger, at jeg har lært noget. Skal vi ikke sige det? Åh, det vil jeg nok sige. Ja. Jamen, prøv at høre. Tak for, at jeg måtte, tak selv. Måtte prøve. Det var sjovt. Hyggeligt. Jo, tak i lige måde. Og så, næste gang, at jeg laver klaverjance på dig, så får du alt at vide. Så er der gode råd og alt muligt. Nå, det er godt. Perfekt. Nu er vi taget ud til et hus, hvor der bor et ægtepar. Og hvad er det, der sker her? Der er uro her i huset. De har svært ved at sove. Ja. Det er det, jeg har fået at vide, og jeg har fået, og det er via deres datter, jeg har fået det at vide. Mm. Det er et ældre ægtepar,
og der er meget uro. Fjernsyn og så videre agerer pludselig mærkeligt, altså tænder og slukker. Så det tyder på, at der er spøgelser herinde? Ja, så vi skal ind og kigge på, hvad det er for nogle ånder. Okay. Ja, så skal vi ikke hilse på den? Lad os prøve at hilse på dem, der bor derinde. Ikke ånderne endnu. Ikke endnu. Den tager vi om lidt. Ja, lige præcis. Det bliver spændende, det her. Ja. De ved godt, at vi kommer med kamera og så videre, så alt det er aftalt. Goddag. Hej så. Goddag. Anette. Det er Birthe og Harding. Hej Birthe. Hej så. Rasmus. Hej Harding. Ja. Tak fordi vi måtte komme. Jeg hedder Rasmus. Og tak fordi vi måtte komme. Jeg har kameraet med. Ja, det er godt. Vi er kommet indenfor nu. Harding og Birthe, som bor her, de sidder lige ude i udstuen lige nu. Fordi nu, der skal vi gå rundt lige og mærke, om vi kan mærke ånderne og spøgelserne. Og det kan vi. Det kan fordi jeg vil sige, at jeg har en ubehagelig følelse her. Så jeg er ikke i tvivl om, at vi har noget energi, og vi skal have kigget på her. Jeg får sådan en følelse af, når over ved sofaen, så bliver I jagtet. Ja. Og det, det føles ligesom om, at nu har jeg to ånder indover, der kigger på mig. Og jeg bliver ved med at få følelsen af det her med det mandlige i det, altså at det er to afdøde mænd. Kan du se, hvor de står henne lige nu? Den ene er lige bag dig i hvert fald, og den anden har jeg over ved fjernsynet. Okay. Ja. Kigger de på os? Ja, men jeg mærker noget, der er sket her for nylig, så en her i familien er også gået bort. For nylig? Ja. Det kan du mærke. Ja. Jeg har lige en mikrofon med her til jer, så vi kan høre, hvad I siger. Okay. Sådan der. Tak for, at I måtte komme og besøge. Ja. Det første, jeg fornemmede, var en mand. Og han er ret fysisk. Det vil sige, at han generer og irriterer. Ja. Og jeg mærker også en kvinde. Hun er ikke helt så aktiv som han. Nej. Men jeg får følelsen af, at de hører til fra før i tiden i huset. Det og det føles som om, at han har lidt imod dig. Ja, det fordi det føles ligesom om, at det er dig, han går på. Ja. Og det er som om, at du ikke må sove i sengen. Ja. Hvad oplever du? Jeg kan mærke, at der er en person derinde. Ja. Der er nogle gange ligesom nogen, der rører mig. Okay. Herop. Ja. Fordi det var jeg lige ved at falde i søvn, ikke? Altså, hvis du så er du ind og rører ind, så bliver man. Ja. Så kan jeg ikke sove. Jeg kan også mærke meget ind i stuen. I må føle jer overvåget, når I sidder i stuen. Og især når I ser fjernsyn. Ja. Og det jeg mærker ind omkring, vi skal have dem væk. Det er sådan, det er. Det skal vi. Jeg mærker også en, anden her. Men det har ikke noget med de to at gøre. Nej. Det har noget med jer at gøre som familie. Mm. Og I har mistet jeres søn. Ja. Og jeg får en følelse af, at han ligesom kommer her for at vise, at han har det godt. Jeg hører, at han siger undskyld, fordi han ikke altid var for jer, hvad I har brug for. Han bliver ved med at bede om en form for tilgivelse. Ja. Han vil gerne have, at I husker, da det var godt. Ja. Og husker ham fra da. Han viser mig også alt det, han gik igennem. Alle de der svære ting, han havde. Ja. Det er væk nu for ham. Ja. Jeg får sådan følelsen af, at der er noget med det psykiske hos ham, som han havde det svært med. Ja. Ja. Og fordi han viser mig, han deler sig i to, og han viser mig den lyse side, og han viser mig den mørke side. Ja. Og han snakker om, at han ikke kunne kapere det. Ja. Han snakker om, at du altid var der for ham, og det vil han gerne sige tak for. Han siger også, at du var der altid for ham også. Han siger også, at du var god til at stikke ham en seddel i hånden. Ja. Og, og det næste, han også viser mig ind omkring her, da han siger, hold da op, sig en begravelse i gamma. Så han viser mig også det her med at sørge for, at han kom ordentligt i vej på sin sidste rejse. Han snakker om hjerter, der bliver formet foran mig. Det gjorde det også. Ja. Den største her, den koster over 1000 kroner. Ja. Det kæmpe store hjerter, vi bare op. Ja. Det næste, han også viser mig ind omkring her, han siger, om lidt bliver her stille. Om lidt er det forbi. Og fik du set det, du ville? Nå. Det var det, vi sang kirken. Det forstår du. Ja. Det hørte han. Ja. Fordi jeg hører han. Hørte han. Ja. Så det er det, han viser mig. Og det føles som om, han ikke fik sagt ordentligt farvel til jer. Det gjorde han heller ikke. For det piner os meget. Ja, og det er derfor, han kommer i dag. Ja. Det er fordi, han vil have, at I skal vide, at I kunne ikke have gjort nogen forskel. Nå. Og det han vil have. Det troede vi. Nej, men det kunne I ikke. Og han siger, lad nu være med at bebrejde jer mere. Ja. Lad nu være med at ødelægge mere. Husk det. Det tager du jo meget med, Husk vi ikke det. Gjorde nok. Men I gjorde nok. I gjorde nok. Husk det. I gjorde nok.
Og det han viser mig, og du, igen så vil han påpege, ligesom han gjorde før, han kunne ikke have fået en bedre mor end dig. Og han kunne heller ikke ønske sig en bedre far. Alt det I gjorde sammen, og han siger, hvor bagte du mange pandekager. Ja. Ja, forstår du? Ja. Så han viser mig alle de her ting, alle de her erindringer. Så har han jo været her, det er det, du siger. Ja. Han står inde ved din seng, så siger du om morgenen, så siger Allan vil sige noget til os, men vi ved bare ikke. Nu har han fået det sagt. Det vi lige oplevede der, det er noget af det vildeste, mest følelsesmæssige, jeg nogensinde har overværet. Det var så vildt, og jeg forstår stadig ikke, hvordan hun gør. Jeg synes, det er så vildt med de her klaverjante evner, og lige der blev jeg 100% overbevist om, at hun har et eller andet, som vi andre ikke kan finde ud af. Det kan være, vi også har det i os, men vi skal i hvert fald lige lære at finde det frem på en eller anden måde. Det var, det var fuldstændig vildt. Jeg er blæst helt bagover, og så kan I tro, hvad I vil, men det der, det var altså, det var ægte. Det var ægte følelser. Anette, hvis man gerne vil være klaverjant, hvad gør man så? Er det noget, alle kan blive? Jeg vil sige, at man skal i hvert fald gøre op med sig selv, om man gerne vil være det. For det er så der hård træning, og så skal man finde ud af, hvor man kan træne henne, gå på skoler, kurser osv. Og hvor kan man gå på skoler og kurser? For det er jo ikke en uddannelse som sådan. Nej, altså man kan lære rigtig meget og træne sig til rigtig meget, men man skal også ligesom have bare lidt indsigt. Okay. Forstået på den måde, at man skal have en følelse og fornemmelse for, at man også kan bare lidt og have en god intuition osv. Det kan være svært at komme fra ingenting og skulle en masse. Mm. Men det er ikke noget, man bliver. Man bliver ikke klaverjant på et år. Okay, det kræver rigtig meget træning. Ja. Og som en lille servicemeddelelse, det her er ikke reklame. Anette har ikke givet mig penge for at sige det her, men jeg lægger lige et link til Anettes hjemmeside dernede, fordi at, der er noget med, at du åbner en skole, det er det. Hvor man kan lære det. Ja. Fra oktober 2020 starter en skole, og den bliver over 2 år. Ja. Meget intensiv. Der er ikke nogen, der kommer fra mig, uden at de kan noget. Sådan, det skal være ordentligt. Det skal det. Perfekt. Ja. Jamen, tusind tak for, at jeg måtte følge dig i dag. Selv tak, og tak for, at jeg måtte være med. Det ja, var fantastisk, og sikke en oplevelse, vi havde her. Det var, jeg synes, det var en magisk afslutning, vi havde her. Det var dejligt. Det var fantastisk. Godt for dem. Jeg blev i hvert fald overbevist om, da du lavede afdøde kontakt for dem, at der er 100% noget mellem himmel og jord, og du er klaverjant. Det er. Sådan. Tusind tak for, at I så med. Hvilket job, jeg skal prøve næste gang, det kan I skrive ned i kommentarfeltet.